Her har vi så Daniel, den dårlige teenager. Daniel, jeg tænkte lige på, at... Prøv lige at gå væk med de der kameraer, jeg er lige i gang med nu. Jamen, Daniel... Mor, gå væk! Undskyld, Daniel. Nå, undskyld, Daniel. Jeg skal bare lige have noget tøj her. Det er perfekt. Så går det igen, ikke? Nå, Daniel, nu er det så snart tid til at stå op. Jeg synes lige, at du vil have lidt morgenfrisk her. Jeg gider ikke at... Ej, Daniel, nu skal du snart op, altså. Langt om morgenen. Mor, gå ud! Jeg gider det ikke! Okay, undskyld, Daniel. Nu skal du så op i går. Daniel, jeg vil lige række mig yoghurten. Jeg kan ikke nå den. Jeg har til mælken. Daniel, vil lige række mig brødchokoladen. Der er ikke mere tilbage, så... Jeg må tage bare med kødpøs. Skal du skåle nu, Daniel? Nej, det er derfor, jeg tager min jakke på vejskole. Nå, men husk lige en madpakke. Nå, jeg kommer nok bare med den senere. Skid. Mor, kom nu, det er bare en madpakke. Jeg har ikke brug for den. Daniel, du har glemt din madkasse. Mor, pisse af mig lige nu. Du har lige snakket pænt til mig. Jamen, mener du, at bare kan gøre dig en god gang og give dig din madkasse? Mor, fuck nu af, jeg gider det ikke. Pis. Kom nu med madkasse, så pisse af med dig, jeg gider det ikke. Ud. Okay, hvis jeg bare skal på den måde, altså. Skal du bare gå? Har du haft en god dag i dag? Ja, ja. Nå, okay. Daniel, skru ned! Daniel, synes du kan spille på, så skal du også høje musik, så vi faktisk andre i huset. Ja. Men ved du hvad? Det var bare ærgerligt. Så fuck dig. Det er sådan hele tiden, jeg ikke lov til at være her. Daniel, jeg synes lige, du skal tage og lave din lektier lidt, for jeg har fået en besked om, at du ikke har lavet din lektier for den her uge her. Ja, okay. Tillykke med det, men altså, jeg er lige i gang med sit bold, okay? Vi laver dem senere. Jeg synes ikke, det er okay, fordi hvis du ikke laver din lektier, så får du ikke gode karakterer. Og hvis ikke du får gode karakterer, så kan du ikke få en god uddannelse. Jeg er ligeglad.
Ej, den går på den her. Rigtig kærlighedsbog. Mor, det er fordi, jeg har sgu lektier fra til i morgen. Så det om du lige kunne hjælpe mig. Men jeg spurgte dog tidligere, Rene. Hvor vi ikke noget tid til, at vi skulle lave det tidligere nu. Det kan også bare lige meget. Jamen, så kom det med det, Rene. Det kan da ikke være så svært, det der matematik der. Okay, så henter jeg det lige. Det er faktisk ikke kun matematik. Jeg har også biologi, fysik, tysk, engelsk og geografi. Jamen, så lad os starte med geografi. Hvad betyder Danmark? Det bliver en lang